Fertilitetsklinikken lige et øjeblik. Hej. Hvad så? Skal I så sidde herude og læse helse, mens jeg... Nej, vi går en tur. Det er godt. Jeg ved godt, det er svært. Ej, jeg dropper det sgu. Nej, nu bliver du fandme her. Nu får vi lige det her overstået, ikke? Nu går du lige ind og... Jeg har en idé. Let the best man win. Svar i løbet af et par dage. Det er godt. Ja. Ja. Okay. Mit og Hannes sexliv, det har jo ikke været super fedt her de sidste par år. Ja, spare en lille smule op. Ser hun ikke rigtig sød ud, hende der? Ja, vi skal lige have det. Hvad fanden sker der med Niels? Nilla? Nilla, er du okay? Nilla, hvad sker der? Ingen skid! Okay, kan du ikke få den op, eller kommer der bare ikke noget ud? Begge dele. Det er den tale der. Det hele det kører rundt i hovedet på ham. Okay, Nilla. Først start med at få den op, ikke? Ja, tak for hjælp i trafikken. Nilla, tænk på en eller anden kvinde, du altid har haft lyst til at være sammen med, ikke? Ja, tænk på hende fra parallelklassen. Ja. Hende, du aldrig fik scoret. Eva med røven. Hun er da super lækker. Tænk på hende. Ja, godt. Nailer, lad være med at tænke på, at vi står herude og venter. Så går du Preben Elkær i den. Du ved, så kommer du ud med en ordentlig røvende bukser. Og Nailer, nuller den lidt, ikke? Så kommer det hele af sig selv. Nulle. Nailer, vi ved, du kan. Go, Nailer. Go, Nailer. Go, Nailer. Sådan. Good liv, mand. Det må være, fordi den har siddet fast til. Det er aldrig sket for mig før. Hvad er der? Det er sgu da rigtigt, ikke? Jeg selv prøver at ringe til Jette. Det sker altså for rigtig mange, det der. Det der hvad? Ja, at det... Ja, det kan svigte, når man kommer op i din alder, ikke? Niels, jeg har sagt det her før, nu siger jeg det igen. Du har brug for noget positiv, kvindelig opmærksomhed. Sådan fungerer mænd. Kom, så går vi, Niller. Hvad er der? Kan du huske Peter Lundin?